Jamen Thomas Helve, prøv at fortælle os, hvor vi er kommet hen nu. Jamen altså lige nu, der befinder vi os på en af caféerne i Odense. Café Gertrud, som ligger jo inde i et fantastisk café-miljø, kan man sige. Klart et samlingspunkt for mennesker, enten i forbindelse med deres frokost eller med en kop kaffe. Mange bruger det også, hvad sådan kan fornemme, som et mødested også, rent forretningsmæssigt. Og slår to fluer med et smæk. Veninderne kommer og spiser deres brunch sammen, og gutterne de sidder og snakker om weekendens fodboldkamp heroppe. Og så har du alle de andre, der sidder måske og har nogle andre samtaler, der drejer sig om noget lidt mere seriøst. Får du tit kommentarer med på vejen fra weekendens kampe her, når du kommer rundt ned i byen? Ja, altså det kan næsten ikke lade sig gøre andet end, at der nogen er lige op med tommeltotten eller lidt nedad alt efter resultater. Sådan er det jo. Er det noget, du har taget lidt med hjem fra Milano, det der med at være sådan et bymenneske og godt kunne lide at komme i cafémiljøet? Jamen det tror jeg faktisk, det er. Ikke at jeg ikke gjorde det før, jeg rejste afsted, fordi det gjorde jeg. Jeg gjorde det måske endnu mere, end jeg gør nu. Men tiden i Italien har lært mig meget, at man lever meget uden for hjemmes fire vægge. Det vil sige, at skal du mødes med mennesker, så inviterer du dem ikke hjem til aftensmad eller en kop kaffe, så mødes man et sted i byen. Og det, den form for livsstil, synes jeg er fantastisk. Også fordi du samtidig med, at man sidder og snakker, ligesom vi gør nu, så har du en helt klar fornemmelse af, hvad der sker omkring dig, og har måske på den måde også en fornemmelse af, hvad det er for en by, man opholder sig i. Hvad skal man byde dig på, hvis man vil have med dig ud på en café i Odense? Jamen altså, jeg har et meget stort kaffebehov, så en kop kaffe i alle afskygninger, det siger jeg aldrig nej tak til.